Fænomen? Ja, det her... Det er en særlig tilstand, men den er svær at forklare dig med ord. Det er noget, som alle engang får lært. Det er noget, hvis virkning er stor. Og særlig hurtigt går det, hvis man forsvarer sig. For ingen hund forstår det, når hun har valgt netop dig. Lad mig være. Jeg mener det. Ja, det er en ældgammel dig. Forsvind. Du kan ikke løbe din vej. Jeg kan ikke give nogen forklaring. Det er som en åbenbaring. Det er en højst forvirrende hjertedørende ting. Hvad er det? Hvad er det? Forsvind med dig. Bum. Find et træ til dig selv. Skrub af. Hun haler ind på dig, bror. Der er slet ingen klar forklaring. Det er som en åbenbaring. Det er den mest ulogiske, idiotiske, højst forvirrende, hjertedørrende, hjerteknækkende, urovækkende. Hvad det? Nej, frøken. Nej, jeg mener, frue. Jamen, de tager fejl. Ja, nej. Nej, men frue!